Hvad laver du, Oliver? Laver den her rød bil. Må jeg se? Ja. Er du dygtig? Hvad med den blå bil? Er den ikke også gået i stykker? En bil på det. Ja, er den ikke gået i stykker? Ja. Prøv at lave den. Ja. Den er på det. Kan du trykke til? Så. Kan du sige farvel? Farvel.